Hej. Så er det blevet til noget Battlefield 4. Ja. Og som jeg lagt mærke til, så står der SFG nede i venstre hjørne af vores video her. Ja, for dagen. Og det er fordi, vi har lavet en ny kanal, der hedder Sylefred Gaming. En fælles kanal. Fælles kanal, ja. Sammen. Så vi Ja. tænkte, det kunne vi lige så godt, når vi lige vil streame, eller optage så meget hele tiden. Og så spiller sammen hele tiden. Ja, så kunne vi lige så godt lave en fælles kanal, så det har vi valgt. Så I er meget velkommen til at gå ind og abonnere der. Vi smider et link i beskrivelsen, Og så optager vi samme spil, men hver for sit optagelse, så det Ja. er begge så I kan se hver forskellige gameplay, hvem I What nu har the lyst til at se fuck? med. Yes. Så det prøver vi i hvert fald at starte op på, eller det er vi starter op på. Fuck, Hvis I kan lide det, så husk at lige like og subscribe, hvis I vil se mere, fordi at det betyder meget for os. ja, rigtig kan- meget. Okay, skal vi hoppe ud her, eller hvad? Ej, jeg har sgu ikke ud. Jeg skal Jamen, de er lige nede under os, Brent. Men jeg har... Der er en inde på øen, jeg gerne vil ramme, men jeg kan ikke ramme ham, fordi du skal dreje lidt til højre. Jeg har ud. Ja, det gør jeg fandme også, du. Okay, vi skal finde ham der skal ud. Ja, for satan. For satan! Hvor var han? Ja, han er over på den der ø. Derovre. Han er fandme over på øen der. Kalle Ninja hedder han. Fucking gik i navn. Little Bird, er der noget? Nej, Little Bird ude i luften. Fuck er han henne? Ah! Fucking spawn-killing. Seriøst! Ej, jeg skulle have ramt ham en gang mere. Lol, han boobs, what the fuck. Det bliver ved sådan noget, gå ud og spille, mand. Det er pisse tørner. Goddammit. Men ja, vi optager så til hver vores, altså fra forskellige gameplay, så kan I så vælge, hvad I vil se med. Det er Yes. sådan det, vi gør. Det er vores måde at optage på. Så kan I så se at vælge, det er samme gameplay, vi begge to spiller, men bare hver på hver sin, selvfølgelig. Ja. Nå, hvor er du henne af? Jeg er på et båd. Skal jeg lige med på det, er du? Okay, hvad går vi efter? Går vi efter... Gå efter det. Fordi min mor... You know. Ja, okay. Er du klar? 1, 2, 3. Shut the fucking... Nå, okay, fejl. Hvor er du ikke ud? Yes. For satan. Jeg blev wrecked. Er du wrecked? Oh my god, det er fedt logo, han har. Hvad er det? Det er sådan et lille, der bare er fucking hoodie-agtigt. Det ligner, det skinner alt muligt. Nej! Han har fucking shotgun! Spawn på dig. Han har shotgun! How could you do that to me, Sylle? Fuck. Hvis det er shotgun, så minder det mig i Battlefield Bad Company 2. Ja, fuck, kæft. det var godt, det var. Hold kæft, jeg har alle mand. Det var mega godt. Vi går efter det igen, okay? Og kun fordi det er min mors navn. Okay, men det er så ikke min mors navn, der er D. Kun noget af det. Ja, det første i hvert fald. Hallo. Fuck dig! Shut the hvad fuck skød han også med, mand? Ja. Fuck, han sprang røv, den der. Jeg kan godt have en ACR. En SR? Ja. Den der, ja. Hvad ligger den inde under? Assault, eller hvad? Den ligger inde under Assault Rifle, sådan femte sidste. Og den owner bare alt. Mener du ACI? Ja, Ace, sorry. Ej, jeg Skal får du- den snart. Kom hen til mig, Sølle. Skynd dig, join mig. Hvor? Og med mig. Jeg er med. Jeg viste mange af min familie den der om en May, og de tænkte bare, what the fuck er det, der er så sjovt ved den? Ja, den er sgu da mega sjov. Okay, vi hopper ud her. Okay. Fordi de er over på den her ø, der skal vi lige så bare godt tage dem herover fra. Det er bare fint. Måske skal vi prøve at lægge os ned. Ja. I den hæk her. Eller hvad fanden det er. Buskag herovre. Fuck, det skal jeg. Okay. Jeg fik det der sidste point. Ja, der er en herovre. De gemmer sig, når vi skyder på dem. De prøver så også at skyde os igen. Hvad er det? Kan jeg mærke? Okay, hvordan skal vi komme derhen? Hvordan synes du? Hvor er vores båd henne? Den er herovre, vi tager båden igen. Er den i vandet? Ja. Okay. Vil du sejle? Hvor er han? Skytter! Luften! Ja, kør! Hvor skal vi hen? Vi skal bare lige ud. Okay. Okay, nej, jeg døde. Seriøst, det sker hele tiden det der. Ja, vi når der heller, så dør vi for hårdt. Hvad?
Vi skal have den D der, vi skal. Når min mus den går ud over, så crasher hele lortet. No. Okay, jeg prøver lige på sniper her, hvor ham der står. Okay. Wow, den jeg har taget her, det var sådan en kæmpe sådan et kæmpe krigsskib. Er det? Motherfucker. I'm a jumping motherfucker. Oh. Så du prøv at se den der på, der kommer her. Wow. Er det din? Ja. Bitch! Nej! No! Nå, jeg fik ham! Jeg fik ham! Headshot! Fuck ham, mand. Okay, det går okay med kills. Den I der forhold til, vi lige går i gang. fucking Jedi der. Nej, Jedi, what the fuck? Jeffrey. Jeg vil gerne hen på den base der, men der er så Det sygt. vil du gerne. Det får du ikke lov til. Ja, det kan jeg godt være ikke få lov til. Får du ikke. Det går mok herovre. Jeg skulle måske have taget sniper. Så ikke de over det hele. Så kan vi ikke komme op. Jeg er selvfølgelig daddy. Det er jo også lige nakket der. Jeg blev fucking wrecked der, ja. Hvis bare du bliver der, hvor du er, så kommer jeg lige med dig. Jeg er oppe. Men mig... Ej. Jeg er så dårlig med sniper, det er helt sindssygt. Jeg er fucking OP med VP i CSGO, så burde jeg også være det her i. Det er meget svært det her. Jeg ved det godt. Det er også for sjovt. Ej, jeg får ikke kill assist, hvad fuck. Du gik ind foran. Nej, det kan jeg ikke til. Jeg kravler bare rundt herude. Hvor er det? Jeg fik et headshot. Hvor var han? Han er herinde. Og forresten, det med at optage med de der forskellige, vi optager... Okay, vi optager selvfølgelig stadig for vores egen kanal og sådan noget. Ja. Det er bare lige en video for at fortælle, at vi faktisk skal begynde at lave videoer sammen også. Ja, Det er very samme nice. kanal, ikke? Ja. Hvad tager vi? Hvor er du? Jeg tager sådan en her ACV. Jeg tager med. Sjovt nok. Hvad fanden? What the fuck? Står der skulle lige en bitte bog der? Det spawner der ned også, ja. Vi skal bare ikke få tæt på det der D der, vi skal derhen. Men jeg ved ikke, wow, der kommer noget flyvende hårdt der. Wow, den dør nu. Eller ikke. Fuck, den er syg. Wow, det så sygt ud. Skal vi Kommer bare være her? flyvende. Ja. Med Johnson. De er oppe på den her også. What the fuck? De ved, vi er her. De ved, vi er her, Sølle. Jeg døde af en svensker. Jeg døde ham der sniper Venom. Sniper. Den er fucking tid elite en bling. Nå, hvad gør vi nu? Der er en hel her. Vi tager en ACV igen. Ja, det gør vi. Og så går vi hen og tager den der er lige foran os. Vi går hen mod nogle baser, der er lidt større. Vi tager en anden base, eller hvad? Ja, så vi gør det. Hvor der lidt mere action. Yeah. Ja. Det. Så skal... Nu er du lige på det der. Og så er der et fly der. For satan. Sølle. Der var sgu også en båd, du. Sølle. Jeg er flygtet, vi ses. Ej. Døde du? Jeg skulle til at snipe ind, og så rammer jeg til, og så prøver jeg at skifte til pistolet før, men så når jeg lige dræbt med en AS Will. En AS Val. Jeg er alene heroppe. Nej, det er du ikke. Prøv at give bag dig. Jeg er ikke alene heroppe. Hej! Ej, for helvede. Okay, men de er her. Du er ikke alene. Hvad? Du er ikke alene. Men de er her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme derind. Headshot igen! Hvad? Jeg åbner fucking. Fuck dig, lille nikkel. Nikker. Smid den hæk her. Det I can't see me. Or maybe. Sniper Venom. Jeg fik Sniper Venom. Var det vigtigt? Nej! Okay, du døde. Det er fordi at det der fucking... Prøv lige at lukke det ned, sådan der, og så prøver jeg det er sådan, jeg kan spille nu. Kun at den skal lukke programmet ned hele tiden. Nu skal der provokere, at den skal blive ved med det. Det gør også, at opsættelsen bliver irriterende. Jeg kigger på, fordi at der ikke er en gang imellem, fordi at den hele tiden røde programmet. Det er mega trist. Hvad fanden blev han af, der var en hernede? I skal ikke tage de der lagspikes, det er fordi, at den går ud af programmet automatisk. Det er sgu lidt træls. Okay, de er altså lige heroppe, mand. Hvor er du, Frederik? Jeg er lige foran dig. Prøv at se, de er lige oppe over os. Prøv at kigge ovenover dig.
Men det er fordi... Hvad fanden? Hvad fanden? Der er sgu en lige her. Nå, okay, han døde lige der. I falling. Seriøst, det der lags der altså. Jeg beklager igen for laggen, men det er fordi, at spillet det røver min mus røver hele tiden ud af spillet. Du kan prøve at fikse det bagefter måske. Ja. Jeg ved fandme ikke, hvordan man gør. Ja, okay, hvis det overhovedet ikke er noget, man kan fikse. Oh, I got you, I got you. Jeg har fået en battle pack. Har du det? Til min gun. Det har du. Hej da. Kan jeg sidde her? Kan jeg overhovedet se nogen? Om et øje. Det gjorde det der. Hvor fanden er de henne? Er det? What? Jeg tror lige. Er der ikke flere dernede? Ikke sådan, jeg kan se. Nå, vi har taget basen nu. Lå. Hvor er du henne? Jeg er så i dækning her. Når du sidder derovre. Er du død? Nej, jeg er i live nu. Du bliver ikke ramt dernede? Nej. På lige... Okay, vi går mod C, kom. Det er bagud. Det er, Yes. det er derovre på det der fly der ligger. Kom ind. Hvis vi kan, medmindre alle vores friends skal over, det er de også. Og en heli. Fuck, den er smuk, den der hellige der. Den røde der. Mm. What? De er gamle til basen igen. Den er rød og sort, det er jo mit logo. Frederik, Ja. de er gamle til den base igen, så jeg. Eller jeg ved ikke om det var, hvad fanden var det? Nej, vi Det kan er med til det, what? Vi kan tage basen herude fra. Blood what? Jeg dykker, hvis Det- vi kan tage den base her. Kom nu. Lad mig dykke. Nej, lad være. Don't shoot. Nej, jeg er døde. Hvorfor? Er en sniper. Han lå op på sådan en bjergting op i til højre. En rimelig høje... Jeg kan se ham. Ja. For helvede! Skyder han der? Nej, det er helikopteren, der skyder efter. Nej, det er Jeffrey, der skyder efter Det er mig. båden! Der er også en båd! Jeg fik den. Fuck, jeg nåede det ikke. Fuck, hvor er jeg blevet god til sniper, mand. Fik du ham? Ja, jeg fik den ene. Jesus. Ja, jeg finder Matt. Jeg fik mig også. Nå, vi skal mod C, kan jeg godt se. Okay, Jeg så var ikke, jeg jeg var ikke den der lille på det luften. Jeg vil gerne have den. Okay, det er en dum idé. Ja, det er en dum idé. Altså, Hvor er du? jeg er på Little Bird. Øj, så dør en sniper, SRR, den er så... What? Bag ved mig. Lige bag ved mig. Så er du lidt en noob. Jeg døde i hvert fald rimelig hårdt. Hvor er du henne til? Du venter på Little Bird. Den er sgu i luften, er den ikke det? Er den der? Nej, det ved jeg ikke. Nej, den er ikke. Det er derfor, at jeg synes, at jeg ikke kunne se den, så jeg venter lige på, at den kommer ud. Skal du så nok vinde noget tid? Ja. Yeah. Hvor kører man hen? Det vil jeg gerne lige finde ud af. Ham der. Så var bare en A-svin. Ja. My god, jeg schaffer. Så der. Kommer du ind? Ja! Ja! Here we go! Attack. Der er en medic med, fedt. Er det? Oh god. Jesus Christ, kom nu. Okay, der var mange. Ja. Ja, der var 2 der i hvert fald. Jeg var i hvert fald ikke alene om at skyde med ham der, så var han fandme en hård gun. Det var hans bud. Nå, Du kommer lige med mig igen. Hvad tager du? Jeg tager en båd. Jeg er med. Her det er en god en af slagten. Ja, det er det der. Men det der kan man både skyde på os. Prøver du at ramme det der? Ja. Lykkes det? Ja! Svinet er nede. That spin is down. Sylle, lige foran os, lige foran os. Hvad? Sylle, lige foran os. Hi guys! Jeg fik dem begge to! Jeg får smadret en rock launcher. Jeg fik dem begge to. Jeg dør ham svenskeren hele tiden, mand. Har du svenskerne hele tiden? Jeg dør af ham hele tiden. Nå. Mega trist. Tror du sagde, du tog ham hele tiden? Ja, også det. Er du Little Bird igen? Nej, jeg tager en boat. En boat, ja. Jeg er med på båden. Det kan jeg se.
Så må jeg ikke sælge for det, for jeg kan ikke kun nå at nakke nogen her. Ja, very nice. Der er en boat derovre bagved. En boat. The ice is melting at the boat. Så det er dig her. Den kan sgu ikke køre, den her. Jeg så bare lige her. Jeg så bare lige en suspected her. Er der en her? Ja. Nå. Man Er kan der en bombe her, dem ud igen. Det er fordi, at man kan bombe dem ud igen. Det burde man i hvert fald. Det. Tror du ikke, man kan, du? Det har jeg bare set, man kan. What the fuck? Trist båd. Kan vi ikke skubbe den? Nej, det kan man ikke. Hvad fanden? Det har jeg bare prøvet før, at man kunne. Det går ellers være godt lige nu. Ja. Ej, nu skal vi gå hele vejen. Nej. Med Johnson, motherfucker. Og med baseråbet, vi taber så stort. Det er faktisk lidt meget stort. Det taber lige om lidt. Nej. Vi skulle også drage basen, den burde ikke tabe. Seriøst med en mus? Fuckeren. Nej, jeg kan bare se den op på den anden skærm, lige pludselig. It's gonna fuck you up. It's gonna fuck you up. Okay. Vi skal over mod E, hvis vi kan nå det. Det kan vi nok ikke. Ej, det kan vi sgu ikke. Det ser ikke sådan ud i hvert fald. Jeg uploader videoen lige her bagefter. Okay, I guess. det tror du. Det var den første Battlefield 4. Ja, Det er min første Battlefield 4. det er det da. Altså video. Det er det da. Det er Nej, dejligt. der var en, mand. Fuck. Der kom bare sådan en bil kørende, og tænkte, der er ikke nogen. Så kommer der en lige. Men jeg så også lige, der kom en eller anden skumpe, der lige pludselig bare... Flækkede dem poops. Han flækkede dem. Hvor du har mange point, mand. Ja, du er gal. What? Jeg har et lortescore. Har du? Jeg prøver lige med en Var du med? herfra. Hvad? Hvorfor er det, man sætter en ATV på løb? Ja, det skulle da mega mærkeligt. Med Johnson, motherfucker. Det er lækkert, det der. Jeg taber det her i hvert fald. Men der kører der. Ja, for Ej, jeg satan. bliver til sniper. Fuck. Nå, Team lost. det var Tak det fordi I så med. Håber, det I er min første nød. 4 video. Jeg håber, I nød det. Jeg ses bare til næste afsnit. Hej hej. Hej.